Iben Hjejle blev den 31. august 1996 skiftproducent og trommeslager Emil De Wall. Sammen fik de sønnen William den 3. november 1998, men året efter blev de skilt. I 2001 dannede hun kortvarigt par med skuespilleren Lars Kaalund. I 2002 kunne Se og Hør afsløre, at Casper Christensen var sin daværende kone Annette Toftgaard utro med Hjejle, efter de offentliggjorde afslørende billeder af Christensen, der forlod Iben Hjejles opgang efter at have overnattet der. Historien viste sig senere at være opdigtet, da Casper og Annette forinden var blevet separeret. Casper Christensen og Iben blev efterfølgende kærester og var i en årrække bosiddende i Værløse i Nordsjælland. Parret gik fra hinanden i 2011. Samme år blev hun kærester med den selvstændige elinstallatør Casper Werner Vulbius, som hun har kendt gennem sin vennekreds i 12 år. Og sammen var de bosiddende på Vesterbro i København. De gik dog fra hinanden i foråret 2013. Hjejle viste tydeligt sit politiske standpunkt ved Bookie-prisen i 2008, hvor hun efter at have modtaget prisen som årets griner med klovn sagde, "Når I bliver voksne, så husk at spise økologisk og stem langt til venstre for midten."